endnu over en uge siden. Stadig ikke noget Daredevil outfit. Det er Daredevil. Ja, det hedder det. Ja, Daredevil, det hedder det. Ja, ja. Stadig ikke. Så det er jo lidt træls. Men der skulle have kommet en ny pack. Og jeg kan godt lide packs. Skull Squad, som jeg sådan havde godt set, at der skulle være livet. Og der er både noget rap. Okay, det er jo en kæmpe pack, det her faktisk. 4 outfits. Det er så bare, altså princippet er det bare et style til alle outfitsene, men alligevel. Og så er der, kan man lige se dem her måske her, ikke kan man? Så er der en pickaxe. Og en anden pickaxe. Det er begge to duelige, det er lidt ærgerligt. Og et rap. Og en glider. Wow. Okay, det er jo faktisk... Det er jo ikke dumt faktisk. Jeg vidste ikke, jeg tror bare, det var skinsene. Jeg vidste ikke, der var noget andet med. Så er det jo endnu mere worth. Det er stadig billigt, hvis man tænker på det. Hvis man tænker på... det svarer til... Er det ikke $20, det her? Og $20... Det svarer til... Nu er jeg ikke lige så god med musik. Eller det er lidt af... omkring 2500 V-Bucks. Ish. Og det svarer... Og hvis dem her... Nu ved ikke, hvad rarity har de. De her lille alle sammen. Så hvis den her har været i shoppen, bare den her... Så den kostet 1500. 3500. Ej, 4500, undskyld. 6000. Pickaxe, lilla, det havde været 1200. Og det samme med den anden. 1200. Hvad er vi oppe på nu? 8400. Og en glider, den har nok også kostet omkring... Jeg ved ikke, hvorfor den er lilla, faktisk. Den ligner ikke en lilla glider. Stadigvæk. Det er nok omkring sådan cirka 9000. Og det vil have kostet, og det koster 2500 V-Bucks. Så på den måde, der er det jo mega billigt faktisk. Så den tænker jeg, at den er vi nødt til at købe, og så skal vi bare spille nogle games. Og så må vi lige se, om det bliver solo duel eller squats. Det går, det bliver solo, og det er jeg lidt bange for. Hvor er de der zombier? Jeg har ikke lige prøvet det solo endnu. Nå, vi må se. Ja, lad os komme i gang. Next. Jeg tænker, vi tager dem alle sammen som favorite. Og så tager vi tilfældigt på. Så gør vi sådan her. Ups, der manglede en. Den der skal fælge, og den der. Så har vi dem alle sammen. Skal vi have dem her med os? Ej, det er ikke en lille pakken. Vi er også med det der. Ja. Skide godt. Og nu har jeg så bare lige taget det der backbling på. Båndet der, de andre, de er ikke så pæne. Og så har jeg alle skins som random. Og så har jeg bare valgt pickaxen. For den anden, den passer kun til fisken. Så. Ja. Altså, den er lidt stor, den er glider, men jeg kan godt lide den der lyd, den laver, når den popper. Lidt spooky. Fuck. Jeg har fået fuld skjold. Nå ja, så er det selvfølgelig spøgelse. Magt er det. Ej, det gør jeg ikke. Det er kedeligt, det er kedeligt, det er kedeligt. Kommer han så ned igen? Det gør han jo nok. Jeg ved, om man egentlig kan. Fordi man kan stack chili og den der spicy fisk. Kan man så stack chili, spicy fisk og den her pebermynte candy der? Fordi så er man fandme hurtigt, tror jeg. Nogle spændende ting, man planer. Ja. Ja, det vil lige stikke lidt af, lige hele lidt. Hvad her sker der? Åh, den der. Det var der ikke nogen, der så. Overhovedet ikke. Det... Nej. Oh my god. Nice. Oh, en bedre pump. Okay. Det smadrede faktisk ret meget, når man brugte den kuste. Jeg vidste ikke, om man overhovedet røg ud af en boks. Det gjorde man, og den smadrede ret meget. Også de stærre, sådan som jeg satte her. Okay. Okay, hallo.
Lige, det er mobning det der. Det er fandme mobning. Bandage. Ah, der. Huha, det var da små close det der, synes jeg. Stadig ikke nogen spøgelser. Jeg ved ikke, om folk de bare ikke gider være spøgelser solo, fordi jeg lige ved også selv, før det er døde. Det er så noget tidligere. Eller de bare bliver skudt igen, det kan også godt være. I don't know. Men vi sidder rigtig hyggeligt her i den busk. Det er lige mig. Hvordan fungerer det så en med en? Skal man så nakke den sidste to gange, eller hvad? Hvorfor er det alle spøgelser, han gerne vil have mig? Det er også vigtigt, at du går her og skubber ud i solen, eller? Det gør jeg ikke. Ej, det er sådan noget... Træls noget, det her, synes jeg. Jeg kan ikke gå når der er strøm. Fucking el. Og så har jeg ingen match nu. Ja, jeg kan match. Men nu kommer jeg... Okay, så han har... Så er det mig mod ham eller hvad, og jeg er et spøgelse. Det er okay. Men jeg er ude i zonen nu. Det er han også. Jeg forstår ikke det her. Der vinder han jo så. 60. plads! Hvad fanden? Dommer! Jeg havde ikke jeg ved ikke, hvor alt min match blev af. Det er fordi, jeg skulle tonne så meget. Okay, toxic, toxic. Men hvorfor står jeg kommer på 60. plads? Det forstår jeg ikke. 60. står der. Hvordan giver det mening? Det forstår jeg ikke. Fordi jeg kom der på anden. Men det tæller som en 60. plads. Okay. Ej, spøgelserne i solo, dem er jeg ikke stor fan af, det er altså, ikke? Specielt ikke de sådan, sidste zoner der, hvor det er. De giver det der shockwave knockback, når man nakker dem, og... Ja, det kan altså godt være lidt træls. Det har jeg fået dræbt før. Det var så i squats, hvor jeg nakkede et spøgelse og blev sendt ud i zonen og døde. Men... Ja... I don't know. Kom igen, big pump. Så er det. Fuck. Han kommer nok tilbage. Hvor er du ikke min shotgun? Den lagde der. Det var... Du er en sniper nu. Nå, ja, den går over det. Vi beholder det. Altså, Bloom! Pokebomb! Ah, den der. Hej. Sorry for passing by. Nu siger man, at han nok også kommer tilbage. Så vi tager lige den her vej. Oh my god. Okay, så nogle gange der smadrer den bare ikke imellem, eller andre gange der virker den ikke. Okay, fedt. Ja, oh my god, det er jo ikke worth nu. Jeg havde regnet med, at jeg kunne... Ja, det er selvfølgelig ikke så fedt. Han ikke kan se mig. Det er ikke lige det bedste add-up nogensinde. Fuck. Det er ikke min. Det har været poetisk på en eller anden måde. Nej, fuck. Fuck! Det er 36. Fedt. Yeah, han har så fået masser af ekstra liv også. Ja,
Jeg er nødt til at gøre et eller andet, fordi jeg havde one shot til den der. Kommer, nu er det så spændende, om jeg kommer på 60. plads. 60. pladsen igen. Nej, han har set mig. Okay. Tor, hvad er det for noget? Hvorfor kommer man så langt tilbage? Det forstår jeg ikke. Hvad? Det er jo to andre pladser, hvor jeg så er blevet 60. og 62. pladsen. Som jeg ikke helt forstår. Er det bare fordi, det er solo, at det så bugger sådan? 62. I don't understand. Please. That's kind of unfortunate. Oh my god. Join me! Join me! Join me! Hallo, hallo. Skal lige, synes jeg nok lige være søde. Hallo, hallo. Hvad skal I hele herude? Hallo. Don't. Hvor er du spiller? Ah, okay. Ej, det er normer. Ej, det er også. Oh my god. Der. Ja. Ja, det kan man godt. Okay. Jeg ved ikke, det gør ikke ret meget hurtigere med pickaxe, gør det. Nej, det er nok pænt meget det samme. Ja, det er hurtigt med pickaxe. Okay. Men det var også hurtigt med dem i hånden. Det er vel ligesom Wolverine. Åh, oh, nej! Det er træls, det er det der, så laver det lige en bimse, boy. Det... Oh my god. Ah, okay, det smider kun et lag. Ah, okay. Det er nok meget fair. Altså, der er en game med de her pumps efterhånden. Eller, altså... Man fanger ret mange big pumps, jeg ved ikke lige... Hvorfor? Kom her! Nej, så skal du ikke stikke af. Den tør gør den der. Hej venner! Der er jo egentlig så mange gode ting i pludselig. Jeg bruger den her til at... Den kan rotere lidt mere. For fucking... Okay, fedt. Nå, du har ham for træet. Nå, for satan. Okay, Tom. Bitch! Det er sgu William! Hej William. Han har spist gode ting med. Ej, men altså nu begynder det... Jeg tror, at det her ikke har normalt af jer, men altså... Fuck it! Altså i hindsight, så kunne jeg ikke skulle brugt de her mod spøgelset. Fordi han ligesom rammer mig lidt ved det, men... Så må, altså, nej, det er okay, synes jeg. For helvede, okay. Han danser selv. Det er lidt ærgerligt, jeg er hurtigere. Fuck! Han er 11 HP! Nej, hvor han heldig! Åh, hvis jeg bare lige misser ikke rampen den der, og nu har han brug en medkit. Ej, det var ikke godt det der. Det var det, der havde alle chancer i hele verden. Men jeg missede mit Iron Man beam der. Og nu... Han var fandme også en gamer, ham der. Kæft, han ættede det meget. Okay, så one-pommer han også der. Fair nok!
Ja, det bliver nok det sidste spil, så må vi se, om det ikke bare kan gå ind nogenlunde, fordi jeg har ikke lige mere tid i aften. Det er dævligt. Der er nogle toxic typer, der står elddanser. Det kunne jeg aldrig nogensinde finde på sådan noget. Aldrig. Jeg lader lige katte, jeg ved godt, det er et lortested, og der lander nok ikke rigtig andre. Men jeg vil lige prøve at teste, om man kan stacke de tre ting der. For der kan man få tidligere, og der er forhåbentlig også nogle spytter med slik et eller andet sted. Og så kan jeg lige gå noget fiske. Hænger ramt ham. Nej, et 2B. Han har 2B! Ej, hvor... Er der... Jeg troede sgu ham, den havde ramt ham, det havde han ikke. Ej, men my god. Okay, vi... Ej, jeg gider ikke til revenge. Vi tager lige en ny. Vi tager lige en ny. Den tæller ikke, den der. Fuck, jeg fik chok. Der er en her. Hvorfor fanden lander her? Jeg var slet ikke... Jeg fik største chok nogensinde. Hvorfor er det, der lander der? Og hvorfor lander jeg der? Det er fordi, jeg tænkte, jeg vil lige lande der, og så rift over til Caddy. Hold da kæft, jeg fik et chok, mand. Jeg sad sådan en stream her på den anden skærm, for jeg tænkte, jamen, der er ikke nogen lander her. Jeg så heller ikke nogen lande, men det er så fordi, det er så mørkt, man kan ikke se en skide. Oh my god. Okay. Er der ikke nogen bøtter med slik her, eller hvad? Nå. Okay, så kan vi jo så ikke det. Giv mig lige en fisk, please. Den er også okay, den der, men det er ikke en fisk. Altså, hvad sker der med de pickpumps der? Jeg forstår ikke helt, hvorfor det er, at det lige pludselig er en ting, men... Nå, okay. Hvad har han her? Hulk smash. Okay. Havde du en... Du skulle ikke eventuelt have sådan en fisk på dig, vel? Nej. Tænk det nok. Ved I hvad, det er ikke i dag, vi skal teste det åbenbart, fordi det gider at spille ikke, at vi gør. Så... Vi hedder bare den her. Fuck det. Tag den her med. Og så smutter vi. Og lige finder noget healing, forhåbentlig. Siger jeg lige efterladt en masse fisk. Men det overgår jeg lige at hente. Nej! Nå, men så må vi gå efter en nightmare reality. Det sker nok ikke. Jeg tror ikke, det sker i solo, fordi folk lige bare smutter. Jeg spiller som en hat. Nå, okay. Jeg skal lige spille stille og roligt her, tror jeg. Au, okay. Uh, 59 pladsen. Det er bedre end 65 og 60, og hvad jeg ellers havde landet på. Jeg tror virkelig bare, at de bugger systemet, det her med spøgelserne. Men det føler jeg bare ikke, det gør i squats. Det var i hvert fald, det går helt... Jeg ved ikke, hvordan det fungerer. Det er lidt spøjs, det er det altså. Og det er skuffet at spille. Men det er også sjovt nok på en eller anden måde, fordi det er lidt anderledes. Men jeg er glad for, at det kun er der i en periode. Det er meget... Jeg sad under mig lidt, at de ikke gjorde til en game mode i stedet for. Men det er nok fordi, så vil folk ikke rigtig spille det, I guess. Ja. Det er ikke noget win i dag, eller noget Nightmare Realm. Sådan er det. Jeg har fået en ny pack, men jeg vil lige spille lidt med den. Og når jeg prøver det her i solo, det kommer ikke til igen. Hvis jeg skal spille solo fremover, så længe det er, så kommer jeg til at spille Arena, tror jeg. Jeg ved ikke engang, hvor mange point har jeg i Arena. Der. Der er Division 5. Hvad er det? Det er sådan lige midt imellem, faktisk. Det kan være, at jeg skal prøve det på et eller andet tidspunkt, men nu må vi lige se. Det kan også være, at det her det bliver ændret, det stiller, det bliver bedre, I don't know. Men i hvert fald, hvis du kunne lide den her video, smid den meget gerne et like, abonner på kanalen, lad os have en top pris på dem. Ellers må jeg bare have en rigtig god dag. Hej.